Ja, det er så mig, der er kraven i snedronningen på Aarhus Teater. Længe hører det her, hvordan jeg er. Kraven, den har den rolle, at det er den første figur, som Gerda møder på sin rejse ud og lede efter Kai. Hun forlader jo sin by for at finde Kai, som er blevet væk for hende, og ude ved en skovsø, der møder hun kraven, og kraven har et stort ønske om at hjælpe hende. De følger sig ad resten af eventyret. At lukke udstøde svære, klagende lyde eller ord, som udtryk for smerte eller sorg. Det er det med kraven, at når den finder en ordbog, så kan den det sprog, som ordbogen er udtryk for. Den skal sådan set bare lige bladre det igennem. Lynhurtigt, så kan den det sprog. Det tror den bare ikke selv, eller den tror, at når bogen så er væk, så kan den ikke sproget længere. Så går den tilbage til at sige, kra, kra, indtil den finder en ny ordbog, så kan den det sprog fuldstændig flydende. Ja, altså eksempel, Morten fik ikke den julegave, han ønskede sig, og klunkede hele juleaften. Nå, jeg tror, du mener at klunke. Ja, nemlig præcis klunke. Men